sacrificing? Hej Anders Første, velkommen til WebTV. Jo tak. Du har taget turen over broen i dag. I er gået på sommerferie over desværre, kan man sige. Nej. Hvad får dig herover? Altså, vi er ikke gået helt på sommerferie. Vi træner jo stadigvæk. Vi har stadig udlændinge og alt muligt til at træne med, så der er stadig træning. Du kom jo slemt til skade i den sidste kamp. Hvordan går det med den skade? Er du kommet kvit? Altså, jeg har stadig lidt problemer med at se opad og til højre. Men det går fremad, og jeg har været hos øjenlægen i dag, og det var sidste gang, sagde hun. Fordi hun synes, det så rigtig fint ud, og det går stille og roligt fremad. Det lyder godt. Frem mod den nye sæson, er det Gentofte igen, eller har du andre ting i spil i år? Det ved jeg ikke endnu. Jeg har ikke rigtig noget på hånden, og jeg plejer at tage det stille og roligt om sommeren, og så må vi se, hvad der sker. Jeg går ud fra i dag, du er nede for at hæppe på dine gamle holdkammerater. Hvis du skal give en lille input til kampen nu i dag, hvad så du? Jeg ser jo tømmer. Altså, han owner the shit derude. Altså, jeg har aldrig set ham spille så godt før. Ej, det var en kamp med høj intensitet, og Frederikshavn kommer ud flyvende det første minut, og har kæmpe chancer til at komme foran. God fart og mange taklinger og rigtig slutspiltokke, så... Du går vel også ud fra... Du vil også vel også sige, at det var en rigtig venner. Det var det. Vi siger tak, og god tur hjem igen. Jo, tak. Hej Henrik. Hej. Tillykke. Tak. Vi er i finalen, tredje år i træk. Ja. Og du hjælper godt på vej i dag, igen i dag. Du virker til, at du har fundet slutspilformen. Hvad siger du selv? Det ved jeg ikke. Jeg har skåret to kampe i træk nu. Det ved jeg ikke, om det er heldigt. Jeg spiller også sammen med nogle gode spillere, der formår at sætte dem op på de rigtige tidspunkter. Så jeg er bare mega glad for, at vi er i finalen igen, som du siger, for tredje år i træk. Det er helt kanon. Hvis du skal give en lille ting, og sige nogle positive ting om kampen herude og om sagen, hvad skulle det være? Jeg synes, vi spiller rigtig stærk semifinalhockey derude. I dag, der arbejder vi 60 minutter hele kampen, der vi kører bare på hele tiden. Og det tror jeg egentlig, det er forskellen på dem også, sådan over hele serien, hvis man ser det sådan, at vi kører på, og vi takler meget, og deres bakker er trætte, og det er med en stor cadeau til Frederikshavn, for det har været nogle mega tætte kamper. Det kan godt være, måske vi, hvis man kan sige det, at vi har haft stolpevind nogle gange, men det har været helt kanon. Du nævner selv, at det er nogle meget tætte kampe, det er ikke mange odds bedre, og eksperter ude i Kongeriget Danmark, der havde satset på, at serien blev lukket ved allerede 4-1. Hvad siger du til det? Det snakker jeg lige med nogen om før, og ja, det synes jeg, det er helt vildt. Det ved jeg ikke, om vi selv havde forventet. Vi havde forventet, at det blev en tæt serie. Så ja, 4-1, det er rimelig vildt, synes jeg. Nu kan vi jo se frem til en finale, der tidligere skal begynde tirsdag. Hvis du skal sige en ønskemodstander, de to år er tilbage, hvem er det? Det ved jeg ikke. Jeg er lidt ligeglad. Vi er klar til, om det er Herning eller Esbjerg. Det skal vi nok være i hvert fald. Så det er meget lidt lige meget. Kan vi så ikke blive enige om, at den sidste kamp, der blev spillet i det her sæson i år, den vinder vi? Jo, det kan vi godt blive enige om. Vi siger tak og held og lykke i finalen. Selv tak. Ja, tak. Nick, welcome to WebTV. Thank you. Glad to be here. 8-2 in the semi-final. How would you describe the game? Oh, well, it was very even for a long time. Their goalie played really well, and then once Corey got that third goal, they kind of just started going for us, and you could tell they were a little disheartened, and we didn't let up at all, which is good to see. How would you describe the semifinal against the Whitehawks? We won 4-1 in games. How would you describe the series? It didn't feel like a 4-1 series. It felt like a 7-game series. The first 3 games were all close, 1-goal games with a couple empty netters, but it was a great series. They're a great team, and it was a lot of fun and a good battle. Yeah. And what about we don't know what's going to be Esbjerg or Herning. Which team would you prefer? It doesn't matter. We're just excited to be in the finals again, and looking forward to getting the finals going and playing great hockey. Yeah. Thank you very much, and congratulations. Thank you. Hi Morten, og velkommen til. Tak for det. Det er super ærgerligt for dig, kan man sige. I taber 4-1 og får en losing i dag. Hvad har I
ikke præsteret der og gjort forkert, og hvad har I gjort rigtigt i sagen, vil du sige? Jamen, som du siger, i dag bliver det ret stort nederlag, ikke? Men det er jo ikke det, vi tager på serien. Altså. Det er jo de tre første kampe, synes jeg, som, ja, hvor vi i hvert fald skulle have haft en af dem minimum. Det er ligesom der, det vender. Nu står I mod en bronzekamp, som vi skal se frem til, og jeg går derud fra, at I vil gøre alt for at vinde den. Hvad skal I gøre anderledes i bronzekampen? Det ved jeg ikke. Det kommer lidt an på, hvem vi skal spille imod os. Men altså, lige nu der må jeg indrømme, at det er noget af det, jeg tænker allermindst på lige nu. Det er den her, på de der bronzekampe, som der egentlig ikke er den helt store lyst til at spille for nogle af parterne, tror jeg ikke. Men altså, som vi skal spille, og ja, nu ved jeg ikke engang, hvad modstander vi får endnu, men altså, det må vi tage til den tid. Hvis nu skal se lidt positivt og lidt frem mod lyset tider næste år, er du i Danmark, eller vil du prøve lykken igen? Ja. Hvad er der gået nu? Er der gået 10 minutter siden vi røvede slutspillet? Det har jeg ikke tænkt så meget over endnu. Det er i orden. Held og lykke, og god tur hjem. Tak for det. Corey, first of all, congratulations with the win, but we're not here to talk about the game. All right. Because not Tuesday, but Friday, you made a hat-trick. And you had a trip home because you had a wife waiting for you. And she was waiting for you because you had a little baby. Correct. So we have a little gift for you from the fans. Okay. So here it is. Let's open it. Girl, perfect. That's a card. Dear Rebecca and Corey, may the sound of little feet bring you joy and happiness. Best wishes from Sonius Ice Hockey Support. All the supporters. Thank you very much. I really appreciate this. And I know my little girl will appreciate all the fans, everything you guys do for the whole organization. It means a lot to us to have people like you here and supporting us, and thank you again. I really appreciate it from not just me, but my daughter and my wife as well. Thank you. You're welcome.